Jeg er bare lige ved at samle badeværelseskab. Det er vel nok dejligt at finde et badeværelseskab dernede, hvor jeg skulle have fuldstændig smadret. Det falder faktisk helt automatisk ned, og hvad ligger mor med her? Jeg tror, jeg ligger med lille Louis op i hovedet. Æsjemand. Æsjemand. Ej, så bor vi i vores nye skab ude i badeværelset. Og der sidder mors lille Louis barn. Og deroppe sidder mors lille Kenzo-barn. Og deroppe er faren. Og Louis bærer. Og far laver noget. Jeg kan lægge mærke til, at far han arbejder. Jeg far laver skæb. Hvad skal du passe, mand? Skal du ned og kæl? Hvad laver far Kenzo? Basket? Hvad laver din far? Arbejder far? Jamen det er, jeg kan godt forstå, at du kigger sådan lidt sjældent syn. Hey. Luk røven, siger far. Luk røven, mor, siger far. Luk røven, siger far. Det skal han sgu da ikke bestemme. Han kan da sige, luk munden, ikke? Og så har vi en lille tilgrøn, og så har vi en, der sidder deroppe og holder øje. Det er lørdagssyge med mors dårlige mave. Og far er i gang med at arbejde. Og så skal Louis lige op til Kenzo. Ej, så betrød han alligevel. Ej, han skal lige op til Kenzo. Det går ikke ret lang tid, så siger Kenzo. Nej, tak, Louis. Eller hvad? Haha. Haha, Louis. Haha. Ja, hvor er du god, Louis, Kenzo. Du er så god ved Louis, skat. Ikke, skatter? Du er så sød, Louis. Så, Louis lige væk. Flyv lige ned til mor, Louis Bær. Kom ned til mor, skat. Ej, lige op på Louis. Louis skal lige op på Louis Vuitton. Og far arbejder stadig, og nu kommer Kenzo, så tror jeg, der skal leges. De leger med hinanden, I to. Ja. Er det pappa skøjlej? Er det pappa skøjlej? Han fløj Louis hen til far, mand. Og det får han ikke lov til at kende sig. Hej, Louis, bølte barn. Så kommer der så. Hej med dig. Så kommer Louis der. Ja, der går fuld fart i den nu. Ja, der går fuld fart i den. Hvad laver I? Hvad laver I to, hva'? Hvad laver I to? Hej med jer. Mors små papegøjebørn. Ja, mors mor, pappa, går i børn. Kenzo sidder oppe på fjernsynet, og Louis sidder i mors seng, ikke? Og far arbejder. Ja, yeah. Der er styr på drengene. Mor holder sine drenge i. Og lige oppe på håndtaget, det skulle meget godt gå, Louis. Ja, det skulle meget godt gå, Basement. Hvad siger du, Kenzo? Hej med dig. Hej med dig. Hej, skatter. Hvad siger du, Louis Bær? Der tror jeg lige... Nej, jo, der kommer også en prøv. Se, hvad mor har her, Louis. Se lige, hvad mor har her, skat. Louis. Se, hvad mor har her. Kom over til mor. Kom. Flyv. Det er jo bare godt. Det er det, du har stjålet fra far. Ja, nu kan far ikke samle skabet. Mor ved far ekstra. Hey, mor ved far nogle ekstra, ja. Og de har opført Kenzo holde øje med verdenssituationen, så skal Louis lige bede den der styr. Og far arbejder sammen og styr på sine drenge, ikke? Og så har mor helt styr på, hvad drengene laver.